Vi skal høre om, hvad der får Erik til at tage springet, og fik ham til at tage springet og starte op for sig selv, og de op- og nedture, som der har været undervejs, og hvad der skal motivere ham efter 15 år, siden han startede op. Værsgo. Ja, kan man høre mig? Og kan forhåbentlig også høre mig. Ja. Jamen, dejligt at sige det, Erik. Jeg er rigtig, rigtig spændt på at høre omkring noget af din historie, som starten op din egen virksomhed. Men inden vi kommer for godt i gang, så vil jeg gerne bede dig om at lave din elevatortale. Ja, det vidste jeg godt, at du ville spørge mig om. Så er mit spørgsmål, så er, skal vi på første sal eller på 28. kort fortalt, Grene Jacobsen, det er et maritim konsulenthus. Vi arbejder med udvikling af mennesker og udvikling af organisationer. Og det er 100% for rederier, vi arbejder. Og vi har meget fokus på ledelse, vi har meget fokus på udvikling af, hvad skal man sige, menneskelige kompetencer i relation til performance, men også i forhold til sikkerhed. Det der med at undgå at arbejde usikkert eller arbejde mere sikkert. Og det har alt sammen relation til menneskelig performance og relation til, hvad skal man sige, det at drive performance. Det er det, vi laver. Ja. Spændende, så noget ved et par etager op i hvert fald. Nej. For at tage fat i din historie, du er uddannet skibsingeniør, ja. Og har haft trådt din sko der i blandt andet B&W og var i nogle år hos Danmarks Rederiforening i et godt sikkert job. Hvorfor i verden valgte du at starte op for dig selv? Jamen, simpelthen fordi jeg ikke kunne lade være. Altså, man kan sige, det der er min drivkraft med det, jeg laver i dag, det er, at den passion, jeg indså, jeg havde, blev også min levevej. Ja, jeg er skibsingeniør, men jeg vidste faktisk ret hurtigt efter, at jeg blev færdig med det, at det skulle ikke være min levevej. Og så de små skridt hen ad vejen, og det at være i Rederiforeningen, gjorde, at jeg fik interesse for andre ting. Og så har jeg også en master i organisatorisk læring her for AUC i Aalborg. Man kan sige, at jeg har fulgt min passion, og det tror jeg er ekstremt vigtigt, når man går i gang med hvad som helst inden for det her. Det er ikke mig selv. Der er mange, der har sagt det før, men jeg kan i hvert fald sige, at jeg lever min passion ved, at jeg har kastet mig over det, jeg synes, der var allermest interessant. Og det er bare udviklet generelt. Ja. Den første tid, da I kom i gang, du startede virksomheden sammen med din kommion, Bjarke Jacobsen. Fortæl lidt om jeres første kunde, første kontrakt. Hvordan husker du tilbage på det? Jamen, det var en spændende tid, men man kan sige, det er også en tid, der er præget af enorm naivitet, kan man sige. Der er jo, jeg kan godt lide det, Lars han siger, jamen, det handler bare om at kaste sig ud i det. Fordi hvis man tænker for meget over, når man kaster sig ud i det, prøver at se, eller forestiller sig alle de problemer, man kan rende ind i allerede, inden man er kommet i gang, så kommer man ingen steder. Så man kan sige, den første tid var jo præget af meget naivitet, men en ekstrem passion for, at det var det, vi ville. Der var masser af fejl, altså det må jeg, når man kigger tilbage, masser af fejl, men det lod vi os ikke gå på af. Så det er en tid, hvor at simpelthen bare ville det, uden at tænke så meget over, om det vi nødvendigvis gjorde, var de helt rigtige valg på det tidspunkt. Det kom så hen ad vejen, når man blev klogere, og man synes, nu må man nok hellere lade være med at gøre det her, fordi det er dumt. Men det, der driver en, det er jo lysten til at gøre det lige fra starten af. I var jo, kan jeg sige, nye på et marked, og I skulle etablere jer. Og vi hørte også, hvor Lars nævnte netværket, specielt i den her branche her. Hvordan kom I i gang? Hvordan brugte I jeres netværk som start? Jamen, netværk brugte vi rigtig meget. Vi har jo begge to en baggrund inden for det maritime, så vi kendte jo rigtig mange mennesker. Og det brugte vi selvfølgelig. Det man kan så sige, det er, at nogle af de mennesker, vi kendte, var måske ikke lige de beslutningstagere, som vi skulle have fat i, så vi skulle ud og udvide vores netværk, helt klart. Så det har vi brugt rigtig meget i vores arbejde. En anden ting i forhold til det der med at finde sin plads, så er jeg også meget inspireret af det, du siger, Lars, det er jo, at rederier er på mange områder meget konservative, og de er meget driftsorienterede, og det er en driftskultur, der er i det. Der er mange ting, altså de lægger tit i den kategori, der hedder hast og vigtigt.
Det er det, jeg skal gøre. Det er min drift. Det haster. Det er vigtigt, jeg gør det. Og der, hvor vi har en plads, det er, at man kan gå ind og sige, at der er noget, der er vigtigt, som måske ikke haster så meget, hvor man skal bruge en specialviden, som man ikke har tid til, når man drifter. Så det, vi tilbyder, det er jo præcis, som du siger, Lars, det er jo nogle nicheområder, som de ikke har ekspertisen indenfor, men som de får øjnene op for. De pludselig siger, at vi har brug for at diskutere, hvordan mennesker performer, hvordan kan vi arbejde med det. Det har vi ikke ekspertisen med. Også fordi de bliver større, enhederne, altså eller rederierne bliver større. Mm. Som kort nævnt før, så var du ikke alene om det her. I var to. Nej. Det var vel bare en leg at være to, og fuld enighed og så videre, bare køre ud af. Jeg vil sige, at jeg talte om passion, og det er jo forelskelsen, ikke? Og der er også nogen, jeg tror, Johannes Møllehem, han sagde, hvis ikke man blev forelsket, så var der aldrig nogen, der blev gift. Og man kan sige, at når man laver en forretning, så er det i princippet det samme, og når man har et partnerskab. Og det er jo en form for ægteskab, man indgår. Og det betyder også, at der er fandme mange ting, som man skal forholde sig til, og det er ikke alting, man er enige om. Så når man kaster sig ud i det, så skal man også have viljen til at overkomme de der uenigheder, som er på vejen. Men det er også det, man skal anerkende som en styrke, fordi de uenigheder repræsenterer forskellige holdninger og tilgang til, hvordan man ønsker at drive en forretning. Og det er jo noget af det, som vi i hvert fald har fundet ud af, det er, at man skal, når man indgår partnerskaber, ægteskaber, så er det noget med også at blive bevidst om, hvad man er god til, tilbage til passion, og det der med at acceptere, det her det er jeg ikke så god til, det er min partner bedre til, og det behøver vi ikke at skændes om længere. Det er jeg tryg ved, at han kan gøre. Så det der med partnerskab for mig har været en enorm styrke, men det er et ægteskab. Altså det har det været for os i hvert fald. Det er ikke kun en dansk bonus. Nu har vi taget udgangspunkt lidt i starten, så kigger tilbage i de første år, hvor man har lært at tage de første skridt. I begyndelsen måtte tage nogle store risici, hvor det hele kunne flyve eller falde. Nej, jeg synes ikke, vi har ikke været en virksomhed, der har været ude og låne og investere rigtig, rigtig mange millioner kroner. Til gengæld så begynder man jo at specialisere sig. Man begynder at ansætte folk, som kan nogle bestemte ting. Og når du ansætter folk, der kan nogle bestemte ting, så lægger du dig også fast på et marked. Og det var faktisk det, der skete for os. Det var, at vi havde valgt et spor, som var en forretningsmulighed, som viste sig faktisk var det, der var ved at tage livet af os på et tidspunkt. Fordi man vælger et spor, hvor man siger, at vi tror på, at det her det er noget, markedet har brug for. Vi opbygger kompetencer, ansætter folk, opbygger systemer og begynder at arbejde med de ting, som man mener er vigtige for at levere den ydelse. Men lige pludselig så blev vi jo overhalet af markedet. Og det vil sige, at det vi var blevet gode til, kunne andre bare gøre billigere, og så samtidig så blev vi ramt af en finanskrise, som var meget, meget hård. Og der vil jeg sige, at i starten der havde Grøn Jacobsen, vi havde få, men store kunder. Og da finanskrisen kom, der lukkede alle de kunder ned på cirka 3 måneder. Så vi havde et stort projekt, vi overlevede på i gåseøjne, som var, hvad skal man sige, linket til den forretningsstrategi, vi havde valgt. Men det var samtidig også det, der var ved at tage livet af os. Så vi måtte finde en anden måde at gøre det på det tidspunkt. Ja. Udover, jeg kan sige, dig og din forretningspartner Bjarke, så tog jo også andre partnere ind, ja, som med investorer og også i bestyrelsen. Kan du fortælle lidt om baggrunden for det? Ja, altså, jeg plejer at sige det på den måde, ens bedste må ikke være ens begrænsning. Og det jeg mener med det, jeg tror Churchill han sagde, at det er ikke altid nok at gøre det bedste, det er nogle gange, man skal gøre, hvad der er nødvendigt. Og når man ikke har mere end det bedste, så må man gå andre steder hen og så finde nogen, der har noget andet, som kan hjælpe med at gøre det, der er nødvendigt. Og derfor, man kan jo være en helvedeskab og super dygtig til nogle bestemte områder, og det er det, man er bedst til. Men hvad er det, der er nødvendigt at gøre? Og der tror jeg, at det er meget, meget vigtigt, at man er meget, meget bevidst om det, og så siger, okay, jeg har brug for en, eller vi har brug for nogen, som kan støtte os i det her område. Det er derfor, at vi helt bevidst valgte at få flere partnere ind, fordi vores bedste var vores begrænsning. Mm.
Hvis I sådan kigger på det marked, at I bevæger i, jeg vil sige, også over de senere år, efter jeg vil sige, I har taget den drejning fra nogle af de oprindelige ting, I fokuserede på, men hvordan holder I forbindelsen til markedet, og hvad finder ud af, hvad har markedet brug for i jer, og hvordan markedet udvikler sig? Ja, det er et godt spørgsmål, altså, fordi ligegyldigt hvad, så skal du jo, for at du kan overleve, så skal du have noget, markedet synes er attraktivt. Og vi er hele tiden, det tror jeg også, du vil give mig ret i, Lars, det er jo, at man er jo hele tiden uden i marketing. Marketing er jo øvelsen med at så sige, hvad er det, man tror, markedet har brug for, og kan vi så levere det, som markedet har brug for. Og den rejse, den er man på hele tiden. Jeg kan ikke sige, at vi sætter os ned en gang om året, og så siger vi, at nu er det markedet vil have, så går vi i gang med det. Det er en proces, der kører hele tiden. Og jeg plejer også at sige det på den måde, at vi prøver at holde spørgsmål om sandheden i EU. Det vil sige, hvad er sandheden om markedets behov? Det ved vi kun, hvis vi holder det spørgsmål i live, og det gør man ved at stille spørgsmål hele tiden og høre efter, hvad der bliver sagt. Man kan sagtens læse bøger om det. Man kan få masser af råd, men igen, jeg bliver så inspireret af det, du siger, Lars, men det der, branchen har også sin egen karakter. Så det kan godt være, at man kan finde inspiration fra alt omkring salg og markedsføring og markedet og hvad de gør. Men dybest set, så handler det om din egen evne til at lave marketing. Altså, hvad kan du, og hvad er det, markedet har behov for? Og så prøver du at justere ind i forhold til det. I har jeres, kan vi godt kalde det, hovedkontor i København, men har også etableret med et ganske stort setup på Filippinerne og så lidt i Indien også. Ja. Med specielt fokus på Filippinerne. Prøv at fortælle mig nogle af jeres overvejelser i den forbindelse med at etablere jer, vil sige, ud over comfortzonen i Danmark. Jamen lige nok den var faktisk ikke svær for os. Men det vi laver, udvikling af mennesker, og eftersom Filippinerne leverer, jeg kan ikke huske hvor mange procent af verdens søfolk, så var det faktisk meget nemt for os at beslutte os for, at vi skulle have en repræsentation derude. Og vi fik lynhurtigt igennem vores netværk kontakt med nogen, som kunne hjælpe os med at gøre det, og fandt de rigtige folk igen. Altså, vores bedste var ikke nok. Vi skulle gøre, hvad der var nødvendigt, så vi skulle ud og søge mennesker, der kunne hjælpe os. Og det var faktisk en meget, meget nem beslutning for os at tage. Der har været andre beslutninger, der har været svære at tage, men den var ikke svær, vil jeg sige. Men det er jo spændende. Altså, når man første gang står ude på 28. etage og kigger ud, så tænker man, har jeg noget med det her at gøre? Så bliver det sådan en lille smule surrealistisk for en selv. Det er jo ikke sådan en historie, man har skrevet for 10 år siden. Så det var fuldstændig, som det skulle være for os. Ja. Når man har en god forretningsidé og forelsker den, så det er jo en ting. Man er ude at sælge, og man er ude at føle markedet. Men der er også andre ting ved at drive sin egen virksomhed. Der skal betale selvregninger, og der skal gøres rent, og nogen skal gøre det og så videre. Hvordan sørger man for, at alle de der ting, de spiller? Det gør man ved at få andre til at gøre det, fordi det kan du ikke selv. Det gider du ikke selv. Altså, vi blev meget, meget hurtigt bevidste om, at vi skulle fokusere på det, der skaber værdi. Altså, da vi startede to mænd og sad med to leasede computere i Valby, så skulle vi jo lave nogle regnskaber. Og det kunne man jo godt bruge en hel dag på om ugen at sidde og lave fakturering og bogføring og de der ting, men så fik man jo ikke solgt noget, og man fik ikke skabt noget. Så vi lavede en kalkuleret risikoassessering, men vi må jo have alle de der funktioner der, som ikke skaber værdi, det må vi have andre til at gøre. Og det er stadigvæk den filosofi, vi har. Når sådan, både kigge tilbage på din erfaring og også kigge ud over salen her, der er nok nogen, der har noget i maven, en iværksætter i maven. Ja. Har du nogle ord her på falderæbet til dem? Tips, gode råd, ting, som de bør tænke om? Er det jo ikke fordi, det skorter på gode råd? Man kan jo bare google. Ja. Jeg sagde, du ville stille det spørgsmål der, og så tænker jeg, hvad kan jeg give af råd, som ikke er givet allerede på forhånd, og som man kan søge alle mulige steder. Altså, mit råd, det er at søge råd.
Altså, som man siger, det ens bedste kan være begrænsningen. Så rådet er at søge råd på alle spørgsmål. Jeg tror, det var en tysk filosof, der sagde, at verden fremstår som noget for nogen. Og det gør den også for os selv. Men det noget, fremstår det rigtigt? Har vi forstået for eksempel markedet? Har vi forstået behovet? Har vi forstået tingene rigtigt? Har vi fat i de rigtige ting? Så mit råd vil være, det er hele tiden at have nogle gode folk omkring sig, søge råd, når man har brug for det, og erkende det faktum, at vi har enorme begrænsninger, og vi har også masser af muligheder, og det skal vi erkende. Så mit råd er at søge råd for at få de bedste, eller få taget de bedste beslutninger. Ja. Jamen, tusind tak, Erik. Det var rigtig, rigtig inspirerende. Tak fordi jeg måtte komme. Ja. Tak fordi du ville komme, Erik. Og en lille ting fra os. Tak skal du have.